Hej sammen og velkommen til en ny video kanal Og i dag, der er det endnu mere Prison inde på min egen server Der i beskrivelsen, hvis I gerne vil spille herinde Men, som I så, måske hvis I så sidste episode Hvis I ikke så den, så se den lige Men hvis det er, I så den, så kan I jo nok godt huske At, øh, vi fandt en skat Og den skat, vi kan lige skrive fint her Den skat den, øh, der var en gammel mand, som, øh, som ligesom sagde, at øh, der var en skat, og så Ja, vi fandt et, vi fandt et hul ned til et sted og så fandt vi et, en indgang og bum så var der lige pludselig en hel masse diamonds og en hel masse guld. Men så sagde han altså også at vi skulle passe lidt på og være lidt stille, fordi at ø, den skat var mafiaen altså også ude efter. Så nu så ø, har jeg lidt dårlige nyheder til jer. Fordi jeg sagde jo også til jer at ø, I skal i hvert fald være stille, hvis I går rundt, hvis I, hvad hedder det, skal ind på serveren eller hvis I spiller herinde, så lad være med at gå rundt og sige at Marfia eller at Mr. har den her skat, fordi at hvis Mafiaen lytter med, som de højst sandsynligt gør, de sidder jo nok ind på serveren, og sidder og gemmer sig bag hjørner, og hører med i chatten og sådan noget. Så jeg håber virkelig ikke, at, de uh, at I har sagt noget, men det ser lidt ud som om. Lad os nu bare prøve at gå ind i cellen her. Det ser lidt ud som om, at, uh, at de faktisk har været herinde, fordi de lige, lige se. min base. Det var ikke den base, hvor min kister. Jeg har da stadig min anvede, men alle mine kister er væk alle mine seeds og min farm her er væk. Det hele, de er helt, de har godt nok, altså, jeg tror lidt, det er mafiaen og alle de her kister her, og så er der også nogle skilte her, når de, de læser dem lidt. Og så prøver se alt det her, der er ingenting tilbage. Alt er væk. Ej, det er virkelig sjovt, de har taget i min base. Men prøv at se, der er nogle skilte her. Fordi at uh, under den her stol, som var her, der var jo to stole, ikke? Under den anden stol, som var lige her, det var her, vi gemte skatten. Og prøv lige at se, hvad de skriver så her. Tak for at have fundet skatten til os. Du skulle dog ikke have gemt den så godt. Håber dit hus er blevet pænere. Fra mafiaen. De har simpelthen været herinde og renset hele min base for at finde den dumme skat. Og der har de faktisk ret. Jeg skulle ikke have gemt den så godt. Hvis jeg bare havde lavet, et, hvis jeg havde lavet sådan et skilt eller en kiste helt i starten, hvor der står, her er min skat. Så kunne de bare have taget den og så gået igen, i stedet for at de skulle ødelægge. Altså, de har godt nok prøvet at finde den skat. Det kan man se. What? Okay, ja, så det var lidt min egen skyld, at jeg har gemt den så godt, så de har kommet bare og renset hele min base. Men de, de, tog simpelthen min, min skat, og så skrev de åbenbart også, at jeg håber, at dit base er blevet pænere, at dit hus er blevet pænere. Synes I, den var så grim? Jeg synes da ikke, den er blevet pænere nu, men i hvert fald, vi har så altså mistet det hele. Alt er væk, og ved du hvad, vi skal altså have tilbage på den mafia. Og ved du hvad, det går er faktisk, at da, hvis vi kigger i dem her, ikke? Jeg har været så god, at jeg har gemt lige præcis de her to. Håbet og den her Mr. Spider-Man's Axe her. Dem har jeg altså været så god at gemme her i, og dem har de ikke kigget i, heldigvis. Fordi jeg tænkte godt, at øh, Marfian kunne godt komme på besøg, og heldigvis, så har vi altså noget at gemme de her to. Så vi har håbet, og det er altid godt. Man skal, stad man skal bevare håbet, selv i dårlige situationer, så bliver man nødt til at bevare håbet. Og det er det, vi har gjort. Vi har håbet her. <laughs> der er mange af jer, der sagde, at der er mange af jer, der har lavet lidt grin med mig, at det var et dårligt navn. Men jeg synes selv, det er et godt navn. Jeg skal altså godt lide det her navn. Det vi så til gengæld kan gøre, det er at vi kan jo godt åbne her Og vi har fået nogle ting, og jeg har faktisk lige i mellem episoderne har jeg, har jeg også smidt alle de dårlige ting ud, der er så kommet nogle flere stone pickaxes Men vi har da fået lidt, vi skal ikke bruge nogle pickaxes, dem har vi nemlig Noget gear vil være rigtig godt, så noget iron gear her, hvor du hvad Det er altså ikke dumt her Og vi har fået en diamond key, og vi har fået nogle seeds Ja tak, fordi seeds det skal vi lidt bruge hvis vi skal genopstarte vores øh, Vores tabte farm her den er godt nok lidt grim. Jeg føler, at vi skal have en hove og vi skal genopstarte det hele. Men udover at vi skal genopstarte det hele her, så skal vi altså også finde ud af, hvor marfian bor. Skriv nu i kommentarerne, hvis der er nogen af jer, der har set et eller andet, om, altså hvis I selv spiller ind på serveren, og I har set noget med marfian så skriv det ned i kommentarerne. Jeg vil have alle ledetråde, og jeg skal nok i episoderne selvfølgelig gå og virkelig prøve at finde ud af, hvor marfian holder til. Og oh, vi har ikke engang nok til at fylde det hele. Men jeg skal nok gå og virkelig prøve at finde ud af, hvor mafian holder til, fordi vi kan altså ikke finde sig det her. Det kan de altså ikke bare gøre Det kan de virkelig ikke Vi skal finde ud af hvor mafiaen bor Og så har vi vores økse, Og så skal de godt nok ned Mafien skal virkelig ned Så ved du hvad Det kunne også være i den her episode ja, Ved du hvad? Det tror Jeg tror lidt vi skal Vi skal i den her episode Altså lidt rende rundt Måske inde bag nogle steder Som man ikke Som jeg måske aldrig har været før Eller som ingen har været før Er der nogle steder ingen har været før Hvor mafien kunne holde til Hvad er det for nogle steder Mafien kunne holde til Hvor, hvor holder mafiaen til De har over til steder hvor Man ikke ville tro det ikke hvor vil man ikke tro, at en mafia holdt til? Det kunne være oppe i Kids hus. Eller hvem der bor her. Jeg ved faktisk ikke hvem, helt, hvem der bor der. Er det, er Kit, eller er det... Jeg ved faktisk virkelig Måske det Heidi. Ingen anelse, hvem der bor her. Måske det er ikke nogen. Jeg ved ikke, hvem der bor her. Men, øhm, men det kunne også være her. Er det Mafien der bor her? Der er bare meget rent, ikke? Altså, virkelig rent her. Så det kunne ikke være... Jeg tror ikke, det er mafia, der bor her. Det er det dog ikke. Hmm. Men hvor kunne Ja okay det er nok ikke Marfien. Mafiaen, de har nok ikke sådan et rent hus. Jeg, jeg, jeg aner jo ikke hvordan Marfien's hus kom, kunne se ud, men jeg tror altså ikke det er sådan det her, fordi det er ret, det er ret øh, altså jeg mener, oh, kan vi lige øh, komme ud her? Det, det er ret indlysende ligesom at Mafiaen... at der er nogen der bor her ikke? Det, det er jo nok et sted hvor ingen ved at Mafiaen kan bo. Nu er lige gået ind i mit hus. Jeg tror lidt jeg har fundet ud af hvor Marfien bor. Eller i hvert fald jeg har fundet ud af et sted som godt kunne tilhøre mafien. Fordi går vi lidt rundt her, så har vi været derovre, det var ikke der. Det er nok heller ikke i mit eget hus, men mindre de... Åh, oh, de kunne også bo i mit eget hus, men jeg tror altså mere, at de bor... Kan I se den der dør? Der er en dør der. Har den dør altid været der? Det ved jeg faktisk ikke, for jeg har ikke rigtig gået rundt og kigget på det her. Tager jeg, går gå derhen, og det må, må, jeg, må jeg gå ind af andre større? Det tror jeg dog ikke, jeg må. Det ved jeg ikke, men altså, Okay, jeg er ejeren på serveren. Hvad mener jeg med, at jeg ikke må? Det er mig, der ejer serveren. Og jeg har ikke sat den dør der. Så det er nok... Hvorfor er der en mafia inde på min egen server? Okay, vil du være? Vil du være? Oh, okay. Er der nogen hjemme? Okay, det ser ret sejt ud faktisk. Tør jeg gå derhen? Vil du være? Nu brød, vi brød ind. Vi har øksen, og så kommer vi løbende. Kom så! Så. Hej. Så er vi herinde. Lukker vi døren igen. Okay. Helt masse ovne. En masse crafting tables. En seng. Yes. Og så er der bare kister. Tør jeg åbne de her kister? Yeah. Ved du hvad, jeg tror ikke, vi har noget valg. Jeg tror, vi bliver nødt til at åbne dem for at finde ud af, om de har taget min skat, eller hvad der sker her. Okay, vi åbner. Okay, der er godt nok meget redstone. Ha, der er godt nok meget redstone. Min diamonds! Er det ikke min di Jeg er jeg ret sikker på, at jeg havde 30 diamonds. 30 diamonds! Og oh, jeg tror vi lægger dem lige sådan her igen Hvis de nu lige pludselig kommer hjem eller et eller Åh oh, det var ikke sådan her De var De skal nok lægge dem lige præcis som de var Sådan der 30 diamonds Det er mine diamonds det der Okay der er meget kul Og der er endnu mere kul oh, Det er mit guld Og jeg er ret sikker på at der er 25 guld Der er 25 Det er mine guld og mine diamonds Og hvad er der herovre oh, Altså de er godt nok Jeg ved ikke om det er en de eller om. Altså jeg ved ikke om det er flere Det er nok kun en ikke Fordi der bor Der er kun én ting. What de har godt nok mange ting Altså prøv at tænke hvad jeg kunne sælge alt det her for Men de har så også mine guld og mine diamonds Altså jeg ved, skal jeg tage det her <laughs> Skal jeg tage det og løbe eller hvad eller, Jeg skal godt nok skynde mig lidt Fordi hvis de kommer hjem Det kan jeg da ikke gøre Men ved du hvad det er jo, De har jo stjålet fra mig Så ved du hvad Men jeg er jo ikke bedre selv Hvis jeg også stjæler for dem Nej det er jo rigtigt Men det er jo en mafia Ved du hvad de har gjort ved min base Det kan de ikke Det kan de ikke være bekendt Ved du hvad Vi kunne også tage Prøv lige at overveje Hvis vi tog alt det her Hvis vi tog alt det her en ting er, at vi vil godt nok få mafiaen på nakken. <laughs> en anden ting er, at øh, vi vil godt nok blive rige. Og vi vil have mest iron på hele serveren. Ved du hvad? For ikke at gøre dem mere sure, end de allerede er. Så tror jeg bare, at vi smutter. Med de ting, der faktisk hører os. Det er vores ting, så ved du hvad? Så er vi væk. Mafia. Ja, du ved så hvor du ved så, hvor jeg bor, så jeg kan ikke rigtig gøre noget. de finder jo 100%, okay, nu skal vi godt nok gemme det godt, eller hvad, hvad skal vi gøre? Skal vi have det på os? Det vil nok være en bedre idé. Nej, fordi så hvis vi dør herude, det er jo heller ikke godt. Og hvad skal vi gøre? Og vores hus? Ej. Ej, hvad? Øhm. De er, altså, de leder over og leder og leder og leder, ikke? Så jeg kan jo ikke bare, jeg kan ikke bare gemme det her. Jeg må, jeg må finde et nyt, jeg må finde et andet hjem. Vi kunne, vi kunne gemme det, vi kunne gemme det der. Vi kunne gemme det hjemme hos den, der så bor der Jeg aner ikke, hvem der bor der, men det er jo nok ikke Det er jo nok ikke en Altså, det, det, jeg tror, det er dem, der bor der Så, ved du hvad? Jeg tror faktisk, det her ville være et godt sted, ja Måske her Eller der, det skal være Brøndal, altså, de ved jo ikke, om jeg De ved, at jeg ikke bor her, ikke? Så, okay, hvor, hvor kan vi så gøre det? Bag fladskærmen, eller Eller fjernsynet, bag, øh, Eller hvor, hvor skal det være henne? Hmm. Vi skal finde et rigtig godt sted at gemme den Et uh, rigtig godt sted hvad med herinde? Er der noget her? Ja, der er et eller andet der, vi kan lige åbne Åh, oh, der kommer ikke vandet, okay, fair nok. Hmm Ja, vi skal finde det, vi skal finde det allerbedste sted Hvad med herop? Er der noget godt her? Der er seng, under seng, ja, under hovedet, ikke? Det er jo bare sådan, det er ret klassisk På toilettet, ja, det er, oh, Nede i, hernede, oh, det kan man ikke gemme det Gemme det her, men det er jo også Ah, vel altså Nu har vi den pickaxe, ikke? Så vi kunne jo faktisk godt sige Altså Okay, ved du hvad? Vi skal, vi skal have en kiste fordi så kan vi nemlig Øhm um, Ja, yeah, hvad, hvad, kan vi gøre her? Vi vil gerne have en kiste Kan vi bare tage en kiste derfra? Ej, det kan vi nok ikke, vel? Kan vi nok ikke bare tage en kiste derfra? Der må jeg dog lige hernede i Chief Shoppen og købe Åh, oh, det kan man ikke købe Det kan man ikke købe wood Hvor? man kan ikke købe wood her, Nej, ah, okay, så er det en normale shop Okay, så kan vi ned i en normale shop Og så kører vi noget wood Fordi så kan vi nemlig lave en kiste Nå, hvad er Nå, ja, det er selvfølgelig kun i se. Nå ja, øh, i B, der er der jo selvfølgelig en træfarm. Så det vil være en god idé at, øh, at bruge den træfarm, der er indrettet til det. Så yep, træfarm, det bliver det. Så har vi bare de her to. Sådan der. Og det skulle nok lige lave en kiste. Ingen er mistænkt, den her bolig. Det tror jeg i hvert fald ikke. Åh, oh, der er crafting table her. Og så laver vi altså lige en kiste. Og igen, jeg ved ikke, om det er nogen af jer, der har sagt, hvor den var, eller at den var hjemme hos mig, eller hvad der er sket. Men please lad mig sige noget. Altså helt seriøst, please lad være med at sige, hvor det er, jeg gemmer noget af det her. Hvis I er inde på serveren, overhovedet ikke sige noget. Hvis vi lige gør sådan her. Uh, og så gør vi sådan her. Og så lægger vi den her. Så, åh, oh, jeg skal selvfølgelig lige putte ting ned igen, ikke? Så gør vi sådan her. Bum. Og sådan der. Så, nu ligger den gemt derinde bag i. Og hvor du er, der er ikke nogen mafia, der skal finde ud af det. Så vi går lidt helt stille. Vi kan måske lige, vi kan måske lige, der er ikke noget her. Nej, jeg har lige været på forsiden. Jeg skal bare lige, hvis mafien hører med. <coughs> Lad os tale lidt højere, ikke? Så kan kan høre det. Så har jeg lige været inde her og tjekket, om, om det var rent. Og det var det. Så smutter jeg tilbage til mit eget hus. Helt, helt stille og roligt. Så. Jeg håber, I ikke hørte mig. Jeg håber, eller jeg håber, de hørte. Eller jeg... Okay, ved du hvad? Burde vi ikke gøre det lidt mere? Altså, vi burde da gøre det fint igen, ikke? På en eller anden måde. Altså, jeg mener... De kan jo lige rydde en lille smule op kan vi ikke rydde lidt op? Eller jeg kan måske få, jeg kan måske få øh, dem, der lavede det her til at starte med, kan jeg måske kan jeg få dem til at, øh, at, rydde op? Det ved jeg ikke, kan jeg det? Hvis nogen af jer ser med, som har lavet min, hvis min ledelsesstaf ting ser med, så må jeg da meget kan lige fikse det her. Jeg kan godt lige hjælpe jer en lille smule, men øh, yeah, det kunne være rigtig hyggeligt, hvis I kan at gøre det. Fordi at, ja, nu er det ikke så pænt mere. Så tror jeg, vi er ved at have ryddet op med i hvert fald de flyvende bloks. Og der er jo selvfølgelig rigtig meget andet nu. Nu er det alle de bloks, som bare er blevet hullet i jorden. Eller hullet ind, der er lige den her. Men ellers så er der, nu er der ikke så mange flyvende bloks mere, vel? Så det er jo meget godt. Så nu tror jeg, mangler der ikke en, uh... Nej, det gør der ikke. Fair nok. Um, så nu tror jeg, at uh... At nu, nu siger vi ledelsen, eller staff, eller hvad det er der må I gerne lige, der må jeg gerne lige fikse det der, hvis I har lyst. Men en anden ting, jeg simpelthen også har set, nu kan vi lige smide det her væk. Så væk med dem, og væk med dem. Så kan der nogen, der får dem. Men prøv lige at se, jeg har så altså også fundet noget andet. Noget andet meget mærkeligt, hvis vi lige skriver fint. Så prøv lige at se her noget. Hvis vi går ned i den her, som er isolation. Så kan man gå herind, eller det kan man ikke. Jeg tror kun det er mig, eller vagterne. Mig og vagterne. Så er der altså et eller andet hernede. Der er altså noget hernede. Der er, jeg ved ikke hvad det er, men tør jeg at gå hernede? Jeg fandt det bare, for jeg, gik, jeg skulle virkelig finde mafien. Og så fandt jeg det her sted, og så tænkte jeg, det, det, kan ikke være mafien. Det kan umuligt være Lad os lige prøve at gå ned. Pup. Prøv lige at se her. Hvad er det her? Hvorfor er der fire? Altså, det, det ser heller ikke rart ud, vel? Men der er fire senge. En koldun og så er der to kister. Med ikke noget i. Hvem bor her? Hvem er det, der har de her steder her? Det ved jeg virkelig ikke, og det, de må jo ikke, det er ulovligt, det er jo, okay, men de er jo så i fængsel, hvad skal vi gøre, putte dem endnu mere i fængsel, det kan vi jo ikke, så det er ulovligt, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre ved det, men øhm, nu går vi så lige til spawn her, fordi der er ikke rigtig så meget at gøre, så hvis I ser nogle meget mystiske mænd på serveren, så må I lige skrive det til mig i kommentarerne, fordi man, man, det må man ikke, det, man må ikke bo der, det er folk, der er i isolation, og det er altså ikke der, man kommer i isolation, så... Ja, det ved jeg virkelig ikke, men øh, men det tror jeg lidt vi kan finde ud af i næste episode måske. Det håber jeg virkelig at vi kan. Jeg undersøger i hvert fald det hele og hører folk om altså hvis de har hørt et eller andet og alt muligt. Så må I altså meget gerne, hvis I også har hørt noget, så må I gerne skrive i kommentaren. Men jeg hører i hvert fald muligt folk og prøver at se om jeg kan finde frem inden næste episode, hvem de personer er. Og også måske også undvige mafiaen og virkelig gå stille med dørene, så folk ikke kan finde ud af noget overhovedet, hvor jeg er. Det kunne være rigtig fedt. Men i hvert fald så tror jeg egentlig, at jeg vil slutte episoden af her. Det bliver en lidt kort video her. Men uh, det er simpelthen fordi, jeg kan ikke rigtig gøre noget, når hele min base den, den er død. Jeg venter lidt på, at... Uh, ja, jeg håber lidt, at Mafia snart smutter, så vi kan få genoptaget den helt normale serie. Det er lidt, at hvorfor skulle jeg også finde det dumme sted? Eller det er ikke et sted. Men jeg, jeg burde egentlig... Altså, hvis der er nogen af har nogle idéer uh, til, hvad jeg kan bruge uh, diamond og guld til, guld, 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 til, i stedet for bare at rende rundt og gemme det for Mafiaen, så kunne det være, at jeg skulle bruge det til noget, sådan så at lige ligesom forsvinder. Sådan så de ikke kommer tilbage igen. Fordi hvis det er brugt, så... det jeg kunne også bare smide det af. Jeg kunne altså også bare få det helt altså væk fra jordens overflade, så det, alt, så det ikke eksisterer mere. Det kunne man også godt gøre. Skriv lige ned i kommentarerne, hvad I synes, jeg skal gøre med diamond og guld. Sådan så, at, at ikke kommer efter mig mere. Jeg vil selvfølgelig gerne beholde det. Men hvis det er det, der skal til, at, jeg skal, at det skal helt væk, så er jeg altså villig til at gøre det. Så i hvert fald, så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I så kom med på med video. Hvis I kunne lide den, må I da meget gerne smide like og subscribe til min kanal. Og så er der ikke at sige, inden vi ses i næste video. hej. hej.